Hej Allan, jeg vil nu finde løsningen af en andengradsligning ved at bruge diskriminanten. Jeg vil starte med at skrive løsningen af en andengradsligning op. Og den er ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Så vil jeg lige skrive diskriminanten. Diskriminanten er lige med b i anden minus 4ac. Og så var der ikke engang en klog mand, der har fundet ud af, at hvis man sætter 4a ind her, så kan man løse ligningen, og det er den eneste måde at gøre det på, så det gør vi. Så vi sætter 4a ind. 4a i anden, x i anden, plus 4abx, plus 4ac, er lige med. Og det er så 4a, men i gangen er med 0, så det bliver 0. Så har vi så sat diskriminanten ind. Så vi siger 4a i anden, x i anden, plus 4abx, plus 4ac, plus, og så diskriminanten, b i anden, minus 4ac. Og så er det så lige med diskriminanten, b i anden, minus 4ac. Og så kan vi så se, at der står minus 4ac her, og plus 4ac her, så det går ud i den anden. Og I kan så se, at det her det er vores første kvadratsætning, så vi skriver den i op til vores første kvadratsætning. Så det er så 2ax plus b i anden er lige med diskriminanten. Og så er der så tre løsningsformler. Den første, jeg sletter lige det her, så det kan stå der. Det er, at diskriminanten er mindre end 0, og der er 0 løsninger, så er der den, at diskriminanten er det samme som 0. Der er 1 løsning, og så er der den, at diskriminanten er større end 0, og der er så 2 løsninger. Og vi starter med den første, at diskriminanten er mindre end 0. Det kan vi så se, at x, hvis man, det kan, det, eller, diskriminanten kan aldrig være mindre end 0, fordi når man tager en anden potens, noget i anden potens, så hvis man ganger for eksempel minus 3 gange minus 3, det vil altså give plus 9, og 3 gange 3, det vil også altså give plus 9, så derfor er det ikke nogen løsning. Så det kan vi godt slette. Så har vi så vores anden løsning, at diskriminanten er lige med 0. Og der starter vi så med at tage kvadratrådet på begge sider. Så der fjerner vi bare potensen. Så den hedder a eller 2ax plus b er lige med. Og så hvad hedder det, kvadratroden er 0, det er bare 0. Så tager vi så og siger minus b på begge sider. Så det hedder 2a x, og så er det så bare a med minus, minus b, og så skal vi så dividere med 2a på den her side, og det kan vi så også på den anden side, så det er så divideret med 2a, og så fjerner vi det der. Så kan vi se, at x er lige med minus b divideret med 2a. Det er så den anden, hvor der er en løsning. Den er så dømt. Så tager vi og fjerner det her. Så tager vi den anden, hvor diskriminanten skal være større end 0, og der er så to løsninger. Så vi tager lige at skrive den igen. 2ax plus b i anden er lige med b. Og så tager vi så igen potenten på begge sider. Eller nej, kvadratroden på begge sider hedder det. Nu røvler jeg lige hvad. Så det er 2ax plus b er lige med kvadratroden af d. Og så gør vi så ligesom før, siger minus b. Minus b, og så dividerer med 2
a, og det er så den første løsning. Så x bliver minus b kvadratroden af c divideret med 2a. Og så den anden, det er, hvor det bare er, og vi tager og gør det samme, hvor den så, hvor det så hedder 2ax plus b, altså fordi vi har taget, igen fjerner vi bare den der anden potens, fordi vi tager kvadratroden af det, og det er så alene med kvadratroden af det. Og så gør vi så her noget, men ja, ja. Så er det så 2ax er lige med minus b d minus. Og så igen, så tager vi altså det her med 2a, så x det bliver lige med minus b minus kvadratroden af d 2a. Og det er vores tre måder at gøre det på, og nu har vi så bevist, at man kan bruge den her formel heroppe til at finde løsningen af en anden gradsligning.